Jeg vil bevise formlen for a for en eksponentiel funktion. Vi starter med at se på en graf for en eksponentiel udvikling. Og vi kan se, at log y ud af y-aksen gør, at det er en ret linje. Vi har to koordinatsæt, x1, y1 og x2, y2. Så vi har altså to punkter på grafen. Jeg vil se, hvordan vi kommer fra y1 til y2, altså en vilkårlig afstand. Vi ved fra definitionen af eksponentiel funktion, at når man går 1 hen ad x-aksen, så skal man gange med fremskrivningsfaktoren. Hvis man går 2 hen ad x-aksen, så skal man gange med a i anden, altså fremskrivningsfaktoren i anden. Går man n hen ad x-aksen, så skal man gange med a i ente. Vi har en funktionsværdi, der hedder y1. Hvis vi skal op til punktet y2, altså udtrykke y2 ved hjælp af y1, skal vi i hvert fald gange med fremskrivningsfaktoren. Vi skal nu finde ud af, hvad vores fremskrivningsfaktor skal opløftes i, om det er i anden eller i ente, eller hvordan. For at finde ud af, hvad vores fremskrivningsfaktor skal opløftes i, skal vi se, hvor langt vi går hen ad x-aksen. Vi kan se, at vi går x2 minus x1 hen ad x-aksen, så vi skal opløfte vores fremskrivningsfaktor i x2 minus x1. Det vil altså sige, at hvis vi ganger vores y-værdi med den her fremskrivningsfaktor, så fremskriver vi op til y2. Vi skal nu se, om vi kan få det her til at blive til det her. Vi skal altså have isoleret a på den ene side af lighedstegnet. Vi starter derfor med at dividere med y1 på begge sider af lighedstegnet. Og det ser så sådan her ud. Vi skal stadig have isoleret a på den ene side af lighedstegnet. Og vi tager derfor den x2 minus x1 rod på begge sider af lighedstegnet. Vi kan her se, at x2 minus x1 går ud med x2 minus x1 her. Og vi har altså nu isoleret a på højre side af lighedstegnet, og på venstre side af lighedstegnet ser det altså også helt rigtigt ud. Vi er altså nu nået frem til vores bevis, og vi har derfor bevist formlen for a for en eksponentiel funktion.